Jeg havde jo i starten, da jeg lavede min disposition, besluttet mig for, at jeg ville lave det her til et konkret eksempel. Så det, som jeg har gjort nu, det er de næste spørgsmål, jeg stiller jeg til jobcentret, og så håber jeg på, at de vil hyre mig til at lave nogle af de ting, jeg har vist her. Til at starte med, så skal man jo beslutte sig til, om film kan bruges. Og der tænker jeg, at de medarbejdere fra jobcentret, der er her, de kan jo kigge på dem og se, om der er noget, de kan bruge i deres undervisning. Og så håber jeg selvfølgelig, at de vil tage det med til deres ledelse og se, om det kunne være noget, de kunne være interesseret i at få produceret. Og så er det selvfølgelig et spørgsmål om jeg kan lave film, der passer ind i jeres undervisningsforløb. Men jeg mener faktisk, at rigtig meget af det materiale, I skal formidle, kan formidles med billeder eller lyd eller film. Nu har jeg ikke nogen optagelser for jeres undervisning. Det ville være fantastisk, så kunne jeg lægge dem ind her. Når det er sagt, så mener jeg faktisk også, at der kunne være et potentiale for at lave nogle kurser til folk, der godt kunne tænke sig at kunne lave en hjemmeside, lave en video, finde ud af, hvordan man markedsfører den, hvordan bruger man keywords, hvordan får man det til at hænge sammen, så det ser fornuftigt ud. Det mener jeg også, at jeg vil kunne tilbyde. Og så er det selvfølgelig rigtig interessant, hvad deltagerne på vej til job synes om at kigge på sådan en hjemmeside her, om det er noget, man kan bruge, om det giver mening, om man tror, man kan komme videre med det, om giver det nogle jobs. Så glæder jeg mig rigtig meget til at høre fra jer. Kontaktformularen på den her hjemmeside er rigtig, og det er mit nummer, der står, og man kan skrive beskeder til mig her. Så det var det. Tak for det.